En stor del af det fedt, som vi spiser, bruges til energi. Kroppen kan nedbryde fedtet og derved få energi til, at hjertet kan slå, til man kan trække vejret og til man kan bevæge sig. Fedt indeholder meget energi per gram, det vil sige, at kroppen kan opbevare en masse energi i sine fedtdepoter, uden at det bliver for tungt at bære rundt på. Kulhydrater findes primært i kartofler, pasta og forskellige slags gryn, altså i brød, ris, havregryn og andre produkter, der også indeholder gryn eller mel. Kulhydrater er enten korte eller lange kæder af sukkermolekyler. Kædernes længde og struktur bestemmer typen og smagen. Når man taler om kulhydrater, taler man ofte om den form, der hedder stivelse. Stivelse er meget lange kæder af sukkermolekyler i en bestemt struktur. Det findes i f.eks. kartofler og brød. For at få energien ud af kulhydraterne skal kroppen bruge de enkelte sukkermolekyler. Så derfor skal de lange kulhydratkæder blive delt op, og nedbrydningen starter allerede i munden. I spyttet er der nemlig et enzym, der begynder at klippe de lange kæder i stykker til mindre kæder. Disse mindre kæder bliver yderligere nedbrudt i tarmen, hvor de efterfølgende bliver optaget. Så bliver kæderne opdelt i enkelte sukkermolekyler, som kroppen kan bruge som energikilde. Til sidst så bliver sukkermolekyler sendt ud i blodet, så de kan komme hen til det sted i kroppen, hvor der er brug for energi. Kulhydrat bruges som brændsel til hjernen og musklerne. Da kulhydrat er den simpleste form for energi for kroppen, foretrækker den derfor at forbrænde sine kulhydrater, for at den begynder at forbrænde proteiner og fedtet. Kroppen den opbevarer faktisk også noget kulhydrat i sine muskler og i leveren, og når det så bliver brugt op, så begynder kroppen så at forbrænde på fedtet. Proteinerne findes primært i kød, fisk, æg og mælkeprodukter. Der findes dog også proteiner i mange grøntsager, f.eks. i bønner og linser. Proteiner er lange kæder af aminosyrer. Der findes 20 aminosyrer, hvoraf 8 af dem er essentielle. Det vil sige, at 8 af dem skal vi have gennem vores kost. De 20 forskellige aminosyrer sættes sammen til lange kæder i bestemt rækkefølger, og derefter foldes de så ud i 3D-strukturer. På den måde så kan man lave uendelig mange forskellige proteiner ud af bare 20 forskellige aminosyrer. I mavesækken blandes maden med mavesyre, og her begynder den første nedbrydning af proteinerne. I mavesækken deles proteinerne i mindre dele. I 12-fingertarmen nedbrydes proteinerne yderligere. Proteiner bliver klippet op i de enkelte aminosyrer. I tyndtarmen kan de enkelte aminosyrer optages i blodet og transporteres til cellerne med blodet. En del af proteinerne i kosten bruges til energi. Kroppen kan nedbryde aminosyrene så og får så energien til, at hjertet kan slå, og at man kan trække vejret og bevæge sig. Vi har fundet et skema, som der viser, hvor den store mængde madspild egentlig kommer fra. Og det ser sådan her ud. Og ja, altså den første kategori, det er husholdning. Det er simpelthen alt den mad, som der kommer for eksempel, når vi smider resterne fra aftensmaden ud. Den anden kategori, det er detailhandel, og det er den her. Og det er, når butikkerne ikke længere kan sælge varerne, fordi de har overskredet salgsdatoen. Den tredje kategori, det er fødevareindustri. Og det er for eksempel, når der laves færdigretter. Den fjerde kategori, det er primærproduktion. Det er den der. Og det er for eksempel, når en gartner kasserer nogle kålhoveder, fordi de ikke er store nok til at blive solgt. Den femte kategori, det er institutioner og storkøkkener. Det er den der. Og det er for eksempel, når sygehusmaden ikke bliver spist. Den sjette og sidste kategori, det er den her, og det er hoteller og restauranter. Og ja, det giver sådan lidt sig selv. Det er det mad, som hoteller og restauranter ikke får solgt. Som man kan se på skemaet, så er det helt klart husholdningen, som ja, hvor det største mængde madspild det kommer fra. Og det kan simpelthen have store konsekvenser for vores klima og miljø, ikke bare i Danmark, men i hele verden, hvis det her madspild det simpelthen fortsætter. Så derfor så skal vi helt sikkert prøve at formindske det så meget som vi kan. Da den store mængde madspild hovedsageligt kommer fra vores egen husholdning, så kan man jo faktisk godt gøre noget. Man kan tænke sig om en ekstra gang, når vi står i supermarkedet, og så kan man købe
og så kan man kun købe den mængde mad, som der rent faktisk skal bruges. Man kan sørge for, at man kun tilbereder den mængde mad, som der bliver spist, og man kan fryse det ekstra mad ned, hvis der er rester, eller spise det dagen efter. Folkekirkens Nødhjælp har faktisk åbnet en butik, der hedder WeFood, og der sælges nogle fødevarer, som er tæt på udløbsdatoen, eller har et forkert mærke, eller har et beskadiget emballage. Og der sælges det altså til langt under normale pris. Og jeg synes egentlig, det er en rigtig god idé, fordi at på den måde så får man ligesom sørget for, at de produkter, de varer ikke bare bliver smidt ud. Og ja, på den måde så sørger man ligesom for at formindske madspild. Selvfølgelig så kan der også gøres noget med madspild i detailhandel, fødevareindustrien, primærproduktion, institutioner, hoteller og restauranter. Men hvis vi starter med os selv derhjemme, så kan det faktisk godt gøre et forskel. Kartofler er en vigtig afgrøde. På verdensplan ligger den nummer 4. Da den er så vigtig, spiser mange den, men de fleste spiser den uden skrald, og så går skraldet til spilde. Derfor har vi prøvet at lave et forsøg, hvor vi lavede biogas ud af kartofler. Vi starter med at tage kartofler i en flaske og fylde den næsten helt op med vand. Det næste vi gør, det er, at vi tager en anden flaske og klipper bunden af og stiller den i et kar. Så fylder vi karret op med vand og spænder flasken, så der er 1 cm mellem bunden og karret, og så forbinder vi det hele med slanger og lader det stå i 3 dage. Vi tager en tændstik og åbner en af slangerne, så vi kan se, om det er biogas. Hvis det er biogas, vil flammen have blusset op. Vores hypotese er, at der vil komme biogas, fordi kartoflerne gik i forrådnelse. Vores resultater var, at vi ikke kunne få gassen til at brænde, fordi at ilten skal bruges op, før metanbakterierne kan gå i gang. Hvis metanbakterierne og forsøget havde virket, ville reaktionen lyde sådan her. C6H12O6, som er en kartoffelplante, og så vil det have blevet til 3 CH4-molekyler, som er metan, og plus 3 CO2, som er kuldioxid. Metanbakterierne fungerer bedst ved ca. 40 grader, og i fysiklokalet var der ca. 22 grader, så de arbejder ikke lige så hurtigt. Anlægget brugte 2 uger ved 40 grader, og vores forsøg stod i 3-5 dage ved ca. 22 grader, så der er ikke noget at dannes nok biogas til, at man kunne se det på flammen.